Det er bare virkelig rart at få sådan en god modtagelse af ens nye studie. Jeg føler allerede, at man bare har truffet det rigtige valg. Der er virkelig bare åbne arme og smil over det hele. Vi har jo to officielle introdage, som vi planlægger på tværs af alle ingeniørerne. Vi kan give et godt indblik i, ja, hvordan livet er som studerende. Det sociale fællesskab, det er altafgørende, når man går på studiet. Og det giver os bedre indblik i, hvordan det er som studerende. Jeg tror, det bliver nemmere at gå på studiet, når man har fået nogle venner. Det har betydet alt, for jeg er så glad for at gå her, som jeg er i hvert fald.